Hej sammen, Chris her, og vi skal til endnu en Let's Play video. Vi er igen inde på Matrix i dag, og jeg skal vise jer noget nyt, jeg har lavet inde på Matrix, fordi at, jeg tænker, at vi laver den her serie lidt anderledes fremover. Det kan jeg lige hurtigt fortælle jer lige til at starte med. Så det, jeg tænker mig at gøre her til fremover, det er i stedet for at filme, mens jeg altså optage, mens jeg bygger alle mine ting inde på Matrix, så tænker jeg, at jeg bygger en stor del af det inden for Matrix, og så begynder jeg så at optage resten af det, så viser jeg lidt frem, hvad jeg har bygget siden sidst og sådan noget. Der er også en lille showcase af, hvad jeg har bygget siden sidst, og så kan vi måske være, at jeg lige kan bygge lidt mere på det, nu når vi er i gang. Så vi sådan lige kan se, stadigvæk for at se mig bygge lidt herinde. Så, men ja, Matrix, som I nok har lagt mærke til, eller det ved ikke, om jeg har lagt mærke til, eller ved overhovedet, men det er faktisk sådan et sted, hvor dem inde på Matrix, den der community der, de har sådan et tema uge eller tema måned, jeg ved ikke, hvornår de skifter tema. Men det er sådan noget med, at de skifter tema, så først så har de vist lavet det der western tema der. Så vi nok har set i de der videoer der, hvor når jeg døde, så spawnede der sådan en seng der. Det har jeg nok set. Og så nu har jeg til at skifte over til et hobbit tema. Og sådan en mushroom tema, som jeg nok kan se her, sådan en mushroom ser ud. Så har jeg bygget sådan en lille hobbit hule her, og jeg kan lige vise her udenfra. Altså det er jo den her hobbit hus jeg har lavet en tutorial på, så hvis I godt kunne tænke jer at se en tutorial på den, så skal I bare søge på min kanal, søg på hobbit house tutorial, så skal nok komme, og så kan jeg vise jer, hvad man gør sådan her. Jeg har dog lavet lidt om på den, for eksempel den her ring her, den er normalt, det er jungle wood, men siden der ikke rigtig var nogen jungle wood i nærheden, så kan vi bare spruce wood, fordi nede i spawn er der også noget spruce wood. Altså sådan spruce wood træ. Derfor så brugte jeg bare det her i stedet for. Og så med vinduerne her. Men ellers så har jeg sådan fået lavet det sådan nogle af det samme. Og det her det er jo bare det basic. Det her det er, jeg mangler stadigvæk alle de her detaljerne her på og sådan noget. Og ja. Der er også et problem herop, og det er det her jord her. Det er en, jeg ved ikke lige, hvorfor det kommer her, men det skal helst være græs. Så det, jeg godt tænker mig at gøre, det er hele den her, alt det her, det bliver om til græs. Så det kommer nok til at se bedre ud. Ja, der er lige noget her, jeg mangler lige at få fyldt ud. Så, ja. Yeah. Så nu kan jeg lige vise jer det indeni, det jeg har fået lavet. Og jeg tænker, at jeg laver det sådan nogenlunde lige sådan, altså indretningsmæssigt. Jeg tror dog, jeg laver det lidt større, for jeg kunne tænke mig at få lidt flere ting i. Så, ja, vi starter her. Der skal være 9 rum. Så det kan nok se, at det er det første rum, andet rum, tredje rum, fjerde rum. Så der er 3 rum på række her, og 3 rum på række her. Så det bliver 9 rum. Det her, det bliver så et soveværelse. Det er derfor, der kun er en dør her, resten det var vi ikke. Og jeg tænker også, at der skal være her, eller ikke. Ikke det her rum, vi kommer ind i nu, men det rum efter det. Der skal også være sådan en soveværelse der. Ligesom jeg har lavet det ind på min tutorial. Så bare lidt større. Så jeg tænker, at det vi gør i dag, det er bare lige at hakke de her rum ud. Og så måske, hvis vi kan nå det, så kan vi måske også måske nå at indrette det en lille smule. Så får vi at se. Så. Ja. Yeah. Jeg tænker bare, at vi går i gang med det samme, og jeg kan lige, ja, det vi kan gøre her, hvad skal vi starte med? Vi har en masse af sten her i hvert fald, som vi kan gå i gang med, eller som vi skal have hakket ud. Så, ja, det tænker jeg, vi gør med det samme. Så, det gør vi sådan her. De her, jeg kan lige vise det her. De her to her behøves vi faktisk ikke at hakke, fordi der kommer nemlig til at have fat i nogle upside-downstairs, ligesom I kan se her. Så jeg vil helst ikke ødelægge dem med mine pickaxe alt for hurtigt. Så derfor så springer vi dem over. Så gør vi også sådan her. Helt hen. Vi kan lige sætte en torch, hvis det bliver for mørkt. Sådan der. Det burde nok hjælpe lidt mere. Sådan der. Og så fortsætter vi simpelthen bare med det. Så det der gothic hus, jeg tænkte på at lave her den første episode og den anden episode, den kommer lige på pause. Så hvis nu det kan være, at jeg kan lave det her på sådan et lille sideprojekt, altså det der gothic hus der, hvis du lige har lyst. Eller hvis nu deres næste tema, det bliver sådan Icy Plains, så
så har jeg jo allerede bygget lidt ind på. Jeg er faktisk også en af de eneste, der har bygget herinde, mener jeg vist. Altså, når man kommer ind lige her, altså på portalen er lige derovre, og jeg mener ikke, jeg har set andet. Altså, det eneste, jeg har set, det er, at Saika, han har sat nogle torches dernede, i det torches der, og så har jeg sat de her træer her, det er bare, så når jeg løber tør for træer, så har jeg dem lige her, i stedet for, at jeg skal løbe et helt, helt langt væk for at finde nogle flere, så det er derfor. Så ja, og så tager vi bare og putter Oakwood Planks på som loft. Vi skal lige lave en økse, fordi det, hvis vi nemlig siger, at snart har, kan jeg se, vi skal snart have hugget lidt mere træ. Så vi laver lige en økse her. Bum. Sådan. Simpelt. Og så går vi i gang med væggene. Vi har gulvet og loftet nu. Og så laver vi så væggen nu. Her kommer der til at være en ekstra dør, og det kommer også til at være her. Altså det her rum her, det kommer til at være centerdøren. Så der kommer til at være rum. Altså fire rum her ved alle væggen her. Så det vi gør, det er, at vi bare begynder at hakke noget mere sten her. Vi hakker lige. Altså vi skal skifte alt det her. Det der sten her på den her væg, den skal vi skifte ud med dark, ej, bare normalt og gut. Og så skal vi derefter lige have det her hul der. Så skal vi også bruge nogle stairs. Så vi bliver vist nødt til. Så vi gør sådan her. Så laver vi sådan det der ring der. Men jeg tror, vi venter med, fordi vi løber nemlig snart tør for planks. Så. Vi skal også samtidig også have lavet de der stairs oppe i toppen der. Det skal jeg også huske. Så ja, vi skal helt sikkert ud og have noget mere træ. Så det er egentlig meget spændende at se, hvad de andre finder på, fordi at jeg er en af de eneste, der sådan rent faktisk ved, hvad jeg sådan skal lave, fordi at de har ikke lavet noget endnu. Jeg er den eneste, der rent faktisk har lavet en tutorial på det, og allerede har en idé om, hvad jeg vil lave, så jeg brugte bare den tutorial med det samme. Så tænkte jeg bare, ja, så behøver jeg sikkert komme op med et nyt design, så jeg kan bare filme min tutorial på mit hobbyhus. Og ja. Yeah. Så grunden til at sætte det her ned i bunden her, det er fordi, det kommer lige til at være her. Her, så det finder vi brug for. Okay, så vi skal rent faktisk have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Okay. 16 stars. Jeg ved ikke, om jeg kan lave det ud af 12 planks. Tror jeg ikke. Jeg kan lave 10. Ja, det er jo bedre end ingenting. Så er vi lige nødt til at finde nogle flere træer. Det er bare sådan her. Sådan der. Ja. Så må vi nødt til at gå ud og finde nogle flere. Så yeah. Har I nogle idéer til, hvordan man sådan kan ellers nogle fede indretningstips? Det er altid noget, jeg har lyst til, sådan har lyst til at spørge jer om. Det er, kender I nogle rigtig fede indretningstips? Fordi at, selvom jeg måske godt kan finde ud af at indrette hus, så vil jeg også sige, at jeg måske mangler lidt inspiration, fordi jeg kan gide at indrette så mange af mine huse her på det seneste. Så ja, for nu er det fordi, at jeg har ikke rigtig bygget så mange huse her på det seneste. Ja, det mest det, jeg har lavet på kanalen, det er World Painter. Men ja, har I nogle rigtig fede indretningstips, så eller kender I en, eller har I en video, der viser nogle rigtig fede indretningstips, så skal I egentlig bare linke ned i kommentarerne. Det kunne være rigtig fedt, hvis I nu kunne finde nogle flere indretningstips. Så kan jeg nemlig bygge mit hus meget pænere. Ja, så ind i. Så, ja. Yeah. Og der er jo en ting, der er problemet. Det er med, at mit hobbithus på mit tutorial, der brugte mange leaves til sådan at lave alle de der detaljer med. Og lave det meget grønt. Og jeg mener ikke, man kan have leaves i survival. Fordi det mener jeg ikke, man kan. Det kan godt være, men jeg tror ikke. Så det er nok noget, jeg lige skal finde ud af. Så har vi så i hvert fald noget flere. Oh gud. Sådan. Så har vi 8. Ja, det burde være fint. Sådan. Oh. Bum. Sådan. Og så mangler vi bare. Nu skal vi se. 1. 2, 3, 3 rum. Okay. Ja, det tager ikke så lang tid at lave de her rum her. Altså, hvor lang tid har jeg brugt på den her? 5 minutter måske? Ikke engang, tror jeg. Så det tror jeg, det kommer nok ikke til så lang tid. Men det jeg tror nok, der kommer til så mest tid, det er selve indretningen. Fordi det skal man jo være meget crafty med. Fordi alt det her, det ved jeg allerede
godt, hvordan jeg vil gøre. Men ja, vi går vel bare i gang med at hakke noget mere sten her. Så ja, jeg tænker også måske, hvis jeg nu måske får lidt flere idéer til indretning, så kan man måske være at lave et rum mere, eller et par rum mere. Det ved jeg ikke. Nu får vi at se. Men jeg tror i hvert fald, at i det næste episode, så har jeg nok fået lavet i hvert fald et par rum. Altså indrettet et par rum. Så der kan jeg nok se, hvad jeg har lyst til at se der. Men hvis I måske ikke kan vente på at se, hvad jeg godt kunne tænke at indrette, så skal I bare se min tutorial på mit hobbithus. For jeg har det her nemlig også indrettet, og så viser jeg det lige hurtigt ind i tutorialen. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, om jeg viser, hvordan man indretter et hobbyhus. Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, jeg viste lige hurtigt, hvad man kan indrette et hobbyhus. Men det er sådan nogenlunde det samme, jeg har tænkt mig at gøre. Så hvis I har lyst til at se, hvordan jeg indretter mit hobbyhus, men altså med det samme, så skal I endelig bare... Oh, hey, vi kom på en cave. Hey, hej, løjse. Nå. Hvad er der heroppe? Spændende. Kan jeg vide, om man kan finde nogle fede mineraler? Det kan jeg jo ikke tage det senere. Nu vil jeg bare gerne lave det her hus færdigt. Så. En ting, jeg nok også lige burde gøre, det er, nu har jeg bare en hel masse ting. Så jeg kan lige gå ud i min chest. Putte nogle i. Jeg kan lige putte en masse af de her sten i. Sådan. Jeg burde nok også lave en ny. Jeg har nok planks. Det var bare lige en ny. Sådan. Så har jeg vist rigeligt at gøre med nu. Så ja. Lad os bare fortsætte med at hakke nogle mere sten. Okay. Sådan der. Så har jeg så fået puttet det hele på her. Og det vi så skal til at gøre nu. Vi har nok oak wood. Men det vi skal have nu. Det vi skal tage fat i de her bare normalt oak wood her. Og så sætter vi dem sådan her. Her på de her pæle her. Sådan her. Og så skal vi også have sådan en, der går sådan der. Godt. Og så tager vi så bare, at til alt det her guld her, fjerner vi det, og så laver vi det om til ukudt blanks. Sådan. Og nu vi har det her guld her, så kan vi lige hurtigt mine det. Fordi vi kan altså ikke gå glip af noget guld. Nå. Men så tager vi det bare og lave nogle flere planks. Og putte dem rundt omkring på gulvet her. Nå, men så det vi skal tage nu, det er bare lige at fjerne den her væg her. Og så skal vi så... jeg ved ikke lige helt om... Ja, jeg tror, at vi laver et rum mere herindfra. Så... Vi skal lige have det her. Det er ikke god at teste på. Hey. Det kan være, at vi ser mit hobbithus. Det kan være. Det kan være cool. Nå. Vi skal godt lige have en dør ind her, mener jeg vist. Ja. Nej, ikke herind. Nej. Vi skal bare have det hele. Det hele skal bare være en bare normal væg med ukrudt. Fordi at, ja, det skal der bare ikke være her. Så. Det kan jeg lige hurtigt gøre. Der er endnu af værtsingen også kommet på nu. Og endnu kommer alle sammen på lige pludselig. Nå, fedt. Vi skal lave den her væg her. Det glemmer jeg helt. Det er fint, der kommer nogen på nu. Så ja. En ting, jeg også kunne tænke, at jeg prøver at lave her i midten her af rummet, det er, at måske lave en lille pejs. En lille pejs. Så vi derefter kunne lave en lille skorsten måske. Det kunne være rigtig fedt. Nu tænker jeg bare lige, fordi det lavede nemlig også, da jeg lavede mit tutorial. Så det kan være, at jeg laver den igen, fordi det så nemlig rigtig fedt ud. Og så putter jeg også nogle træer om på. Som nogle små sten og sådan noget. Altså, I kan altid gå tilbage og se den video igen. Altså, den anbefaler jeg virkelig, at I går hen og ser. Fordi, ja, jeg er faktisk rimelig glad for den. Jeg er meget stolt af det der hus, jeg fik lavet. Så, yep. Så vi kan bare lige hurtigt fjerne alle de her sten her. Det behøver vi ikke at have mere. Så sætter vi bare med planks. Sådan. Så er det sidste rum her. Så det er så, det kommer til at være det sidste rum her. Hvor de her rum her... De kommer til at være det eneste sted, hvor der kommer til at være bare en gang her. Mange steder to rum, mener jeg vist.
Jo, mangler det. Okay, så det var det her rum her. Så vi har tre rum på den her række her, tre rum på den her række her, og vi har kun et rum på den her række her. Så vi mangler stadigvæk at få to rum. Så ja. Jeg tænker ikke at bare for at ikke få videoen til at blive alt for kedelig at se på, så tænker jeg, at vi prøver at gøre med noget indretning med det samme. Det jeg tænker, det vi gør, det er, at det her, nej, det herovre, det kommer til at være køkkenet. Så kan man så se ud af her, af vinduet her. Vinduerne er måske placeret lidt mærkeligt. Jeg kunne tænke mig, at vinduet var her, men ja, det var sådan, jeg gjorde det. Så det var sådan nødt til, fordi normalt, så ville jeg have lavet det her rum mindre. Men nu når det lavet det her større, så kommer det til at være her. I mit tutorial, det var den faktisk herover, så ja, yeah. Bummer. Men det var det, vi var nødt til at gøre. Så ja, yeah. Jeg tænker lige allerførst, at vi kan lige rykke vores furnace og vores crafting table. Det rykker lige derind. Så kan vi lige have lidt pænere rum herinde, fordi vi skal, det er nemlig noget, der er meget vigtigt. Så vi tager vores crafting table og vores furnace. Jeg tænker, at crafting table skal stå her, furnace skal stå her. Og så tænker jeg, at vi laver en, mener vi har nogle birchwood, så kan vi lave vores møbler af birchwood, for at få det til at se bare lidt anderledes ud. Ja, vi har noget birchwood her, og birchwood her, og birchwood fence, hvis vi skal bruge for det. Og det er vist det. Så behøver vi ikke mere. Så, ja. Vi tager vores forstærkelse her, og her, og så kan vi så lave en lille slap eller et par slap, så det her. Okay, og så tager vi også lige og laver en lille chest. Vi får brug for flere, så jeg ved godt, at vi har den der derude, men vi får brug for mange flere. Så ja, en ting vi nok også får brug for, det er en sådan en kolon der. Jeg ved virkelig ikke, hvor man laver sådan en. Måske er det. Jeg ved ikke lige, hvor man laver sådan en. Så det må jeg nok finde ud af snart. Men ja. Yeah. Så vi skal også have fundet ud af, vi skal lige have lavet en trapdoor. Hvorfor lige en trapdoor? Jamen det kan jeg lige vise jer. Lige lave par af de her planks her, og hvordan er der en trapdoor, er det ikke? Jo, det er sådan her. Jo, jeg tænkte nok. Okay, og vi kan lige slette de her to her. Ikke med den, ikke med den. Og så er det jo simpelthen bare planks i stedet for. Okay. Wow, min mus går helt i flip her. Sådan her, så er det jo simpelthen bare tre her. Yep, og tager vores trapdoors. Så der er to her. Vi skal lige bruge for nogle lidt flere. Så. Hvis der er flere. Nå, det laver vi bare nogle noget birdshoot. Nå, dammit, vi er ikke blok. Så vi laver lige lidt flere igen. Så er vi en her. Done. Okay, så det skal vi så forestille at være sådan nogle køkkenskab her. Vi kan også lige sætte et køkkenskab herover, hvis vi har så plads til det. Jeg har bare en birdshoot her, sætter bare en her. Sådan her, så skal vi lige have to mere. Har vi det? Ja, det har vi nu. Så. Bum. Så er der en her. Så er der en her. Godt, det ved jeg ikke lige, hvad man gør. Så jeg er nødt til lige at lave noget research på, hvor man crafter sådan nogle vinduer her. Der er mange ting stadigvæk, at jeg ikke rigtig ved, hvor man crafter. Jeg ved ikke lige, om de skal spise i køkkenet. Det kan godt være, de skal det, eller bare fordi herinde, næste rum her, hvis nu går jeg efter den her indretningsmetode, jeg lavede på min sidste hobbithus, der var det herinde, spisestuen var. Og ja, det tror jeg også, jeg vil lave den her gang, så det kommer kun til at være køkkenet. Så køkkenrummet. Så, ja, hvad gør vi så her? Laver vi så nogle flere af de her? Vi kan lige gå ud og hakke noget mere træ. Fordi jeg tror, vi får brug for det, for noget mere træ her. Så kan vi lave nogle skabe. Det er skabe, vi kan have nogle køkkenskab. I hvert fald noget, der skal forestille ved et køkkenskab. Så er vi en på her, en på her, en på her, en på her, og en på her, og en på her. Så laver vi lige fire mere. Sådan der. Så har vi lavet et lille skab, hvor man kan have alle sine ting i her. Måske skulle jeg lave dem til slaps. Ah, det ved jeg ikke.
burde det måske gøre det? Jo, det tror jeg gør. Jeg laver lige om på det hele her. Bum, bum. Vi laver det om til slaps i stedet for. Bum, væk med dig og væk med dig. Så, nu skal jeg lige fortælle dig, hvad jeg mener. Og jeg tænker mig at gøre det her. Så, vi har en her. Ja, og vi har en her. Ja. Så der vi så slaps her, og her, og her. Her. Og her. Og her. Og her. Ja, og så kan vi lige sætte nogle på her ved toppen her, så når man kan finde op her. Så kan man så bare tage noget mad her, eller nogle ting her. Nogle gryder måske. Ja, det går et lille fedt skab. Det ser vildt grimt ud, vil jeg sige, i default texture pack, men ja. I kunne godt tænke jer at se default texture pack, så det får I. Vi burde godt lave nogle flere ting herovre. Vi kan lige lave en ekstra kiste. Vi kan lige gå ud og tage noget fra den her kiste her. Så jeg lige smadre den. Der tænker jeg, at vi laver det, eller ej, herinde, hvor det herinde det var. Eller var det her? Herinde, du tror, du var sådan et bibliotek, og herinde, du her, hvor der var arbejds... Så hvad var der herinde? Du var arbejde... Det var... hvor var det, den der arbejdsrum? Det var nok her, det var. Så vi sætter lige to kister her. Putter alle vores sten i her, alle vores dirt. Og det er ikke for brug for alligevel. Og bum bum. Bum. Ej, ikke den der, den får jeg ikke brug for. Den der får jeg ikke brug for. Den får jeg ikke brug for, den får jeg ikke brug for. Heller ikke den. Jo, for den får jeg brug for, den der. Ikke med det der. Og der var lige noget stik. Ja, jeg kan lige putte ned i den her så. Bum. Vi kan lave en lille bord. Vi kan lave en lille bord her. Vi laver en lille bord. Så. Og herinde vil vi lave bord. Herinde laver vi et lille bord. Vi laver et bord her. Og sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Ja. Og så kan vi lige lave en lille ekstra kiste herinde også. Fordi vi har masser af. Masser af stof. Inden jeg bruger det op til noget, vi rent faktisk får brug for. Altså, vi får ikke rigtig helt brug for det her, men det er bare, det er cool at have. Så en lille kiste til vores arbejdsrum. Måske vi også lave en potion stand, men sådan noget aner jeg overhovedet ikke, om man laver. Så, ja. Yeah. Jeg tænker, at jeg ikke rigtig har mere, jeg kan lave. Så det, jeg tror, jeg er nødt til at gøre nu, det er bare at søge en masse ind på Google og finde ud af, hvordan man crafter de forskellige ting. Så jeg har rigtig helt mere, jeg kan lave. Så jeg tror bare, jeg ender videoen her. Så vi har vist også optaget i rimelig lang tid nu. Så ja, yeah. Tak fordi I så med. Jeg er Grisusen. Hvis du kan lide videoen, så bare like, subscribe og kommentere. Det vil mig rigtig meget, og så har jeg stor pris på det. Så ja, ses på næste video. Kan jeg det godt? Hej hej.